Jeg hedder Elisabeth Hartlev, og jeg bor i Viby J. Et godt naboskab for mig er både det rent sociale, at vi kan hygge sammen, vi kan låne af hinanden, vi kan drikke et glas rosévin om sommeren over hækken. Og så er det egentlig også det, at vi hjælper hinanden med at passe på vores huse, når vi er ude at rejse eller på ferie. Siden vi fik nabohjælp skilte op, og siden vi gjorde det sådan mere formelt, at vi rent faktisk hjalp hinanden så meget, så har vi ikke haft nogen indbrud. Og jeg tror, det er på grund af, at vi har det nabofællesskab, som vi har. Så der er ingen tvivl om for mig, at det, at vi har så høj en grad øje med hinandens huse, og vi har hjælp fra appen, det gør, at vi ikke har haft så mange indbrud som alle andre. Jeg tror, det betyder rigtig meget, at man holder øje. Det tror jeg.